Vi er på vej ned ad et bjerg her på San Cristobal. Vi er kørt ind til Pepos forældre. De har bygget det her træhus, som hovedsageligt bliver lejet ud i forbindelse med bryllupper. Der er også mulighed for at få en kop kaffe eller købe en is inde i baren, som er bygget af flasker. Efter dette besøg kører vi videre ned mod stranden, hvor vi skal se på nogle søløver. Det her, det er den store hansøløve, som også kaldes Beachmasteren.